Ja, jeg vil vise, hvordan man kan oprette en hjemmeside med Googles website, eller Googles websted, som det hedder på dansk. Man kan gå ind her i sites.google.com, og det er her, jeg er inde her, og jeg kan se, der kan jeg se en oversigt over de websteder, jeg allerede har oprettet. For at kunne få lov til at oprette en hjemmeside med Google websteder, er man nødt til at have en Gmail-konto først. Men det kan man få gratis inde på gmail.com. Og når man så har oprettet den, så kan man gå ind her i sites.google.com og oprette en website, en hjemmeside. Så jeg trykker på opret. Der er god plads herinde på Google, så man kan oprette mange hjemmesider, og der er plads til meget indhold i dem. Så bliver vi allerførst bedt om at vælge en skabelon, og der er en række skabeloner, man kan vælge imellem. Man kan se på et galleri, men jeg vælger en tom skabelon. Så skal jeg navngive mit website, og jeg kalder det for Kajas test. Jeg har tænkt mig at slette det lige om lidt igen. Man må godt tænke sig lidt om, når man navngiver. Man kan godt ændre navnet efterfølgende, men ja, det må gerne være noget, der siger noget om indholdet på den her hjemmeside. Så skal vi også have angivet en websteds placering, det vil sige, hvilken adresse får det her websted. Og der bliver foreslået, der bliver lavet et forslag ud fra, hvad vi har kaldt webstedet. Så min, den kommer til at hedde Kaja Test allersidst, men der er en lang adresse først her. Og man kan se, at der må indgå alle bogstaver, store og små bogstaver, og tallene fra 0 til 9 må indgå. Der må ikke være mellemrum. Man kan se, det mellemrum, jeg har her imellem Kaja og Test, det er blevet slettet her. Det kan jo godt være, at den her adresse er ledig, så jeg lader den lige stå. Det kan også godt være, at jeg får at vide, at den her adresse er allerede optaget, eller den er ikke god nok, så må jeg finde på noget andet at skrive her. Så det kan man godt komme ud for. Jeg kan også vælge et tema. Det har noget med at gøre, hvordan kommer et websted til at se ud. Det kan man også efterfølgende lave om på. Jeg vælger sådan en rimelig neutral tema her. Og så skal jeg angive en kode, der står her. Og det er simpelthen fordi, at Google ikke gider at have robotter til at oprette websteder. Sådan, så har jeg udfyldt det, jeg skal, og så trykker jeg på opret. Så går der lige et lille øjeblik, og jeg skal angive koden igen. Den kan jeg næsten ikke se, hvad der står. Der Y A H C T U. Sådan, tror jeg. Jeg har før oplevet, at det kan godt drille lidt, det her med at oprette websiden. Nogle gange går det fuldstændig glat, og andre gange så kan det godt drille lidt. Nå, men nu har jeg i hvert fald fået lov til at oprette den. Og jeg kan se adressen heroppe, urlen, den står her. Og mit websted ser sådan her ud. Der er jo ikke særlig meget på det lige nu. Det er forsiden. Det sidste, jeg lige vil vise i den her lille video, det er, hvordan jeg kan gå ind her og redigere i det. Jeg kan gå ind og trykke på mere og administrere website.
Og der er så igen flere undermenuer, men den her, der hedder General, der kan jeg gå ind og skrive lidt om, hvad det her websted handler om. Så kan jeg på den måde hjælpe mine brugere til at finde det, så søgerobotter kan bedre finde ud af, hvad handler det her om. Jeg kan. Og endelig så kan jeg slette websitet. Det er måske meget rart at vide for jer, der ikke er helt sikre på, om I har lyst til at lave noget, som I ikke kan finde ud af at slette. Men det er altså ret nemt. Man kan nemt slette websitet her. Så ja, slut for det her. I nogle efterfølgende videoer vil jeg vise lidt om, hvordan man kan tilføje indhold til sin hjemmeside, og hvordan man kan ændre udseende og den slags.